miljøet vedkommer os alle sammen, og vi vil gerne efterlade en pæn og ren jord til vores efterkommere og vores børn. Jeg tror også, at der er et ønske om, at vi som Danmark, som land, skal vise, at vi rent faktisk kan det, vi siger. Vi har meget forurenende biler, vi har meget gamle biler, og vi har også meget dyre biler. Men hvis det skal være en ny bil, jo, så bliver det nok en elbil. Det skulle være nemt, tror jeg, at lade den op. Jeg skulle overbevises om, at det rent faktisk var et miljørigtigt alternativ. Alt det, jeg kører elektrisk, det sparer jo miljøet for CO2 fra benzin og diesel. Det vil være en kæmpe stor gevinst for Danmark selvfølgelig, men også for hele verden at se det lykkes. Vores mission er at gøre det muligt for danskerne at gå over til elbilen, reducere vores afhængighed af olie og mindske vores CO2-udledning. Vi samarbejder med de større bilfabrikanter om at udvikle præcis den type biler, som man har behov for, hvad enten det er en stationcar eller en sedan eller hvilken type bil man ønsker. Udover at lade hjemme, så arbejder vi med kommuner og med virksomheder om at sørge for, at ladestander vil være tilgængelige der, hvor man har behov for det i hverdagen. Vi samarbejder blandt andet med Dong Energy for at sikre, at Danmark får det maksimale udnytte af vindenergien. En elektrisk bil, den har jo et stort batteri for at virke, og et stort batteri, det er det perfekte lager for den ustabile el, der kommer ud af vindmøllerne, så vi har en fælles interesse, bilsektor og elsektor, i at få det her til at fungere. Better Place er en global virksomhed, som er blevet grundlagt i Californien i USA. Vi har hundredvis af udviklere i Israel, og vi har kontorer i Australien, i Japan, i Canada og mange steder i Europa. Denmark is the most environmentally aware country in Europe. We don't need to convert them from bike. Our desire is to actually convert the ones who decided to go in the car to an electric car. Med elbilen vil du have den samme ubegrænsede rækkevidde, som du i dag har i din traditionelle bil, men du vil have det uden brug af olie. I bilen vil der være et informationssystem, udviklet af Better Place. Dette system vil hjælpe dig med at forstå, hvor meget strøm du har, hvor meget du har brug for, og hvordan du kommer sikkert frem til dit mål. Frihed er meget, meget vigtig, og dermed så opleves den elektriske bil som en begrænsning. Udover det landsdækkende net af ladestationer, vil vi også opsætte batteriskiftestationer. Dem har man behov for, når man skal køre mere end 160 km i en strækning. Her kører man ind og skifter batteri. En proces, som tager mindre tid, end det tager at fylde en tank op. Den næste generation af elbiler er meget forskellig fra de biler, som I måske tænker på som Ellerten og små, ukomfortable biler. I den nye generation har du mulighed for at vælge den bil, du ønsker. Der vil være store, rummelige familiebiler. Der vil være biler, som er endda hurtigere end de biler, du kender i dag. Der er høj vægt på sikkerhed. Der er begrænset vedligeholdelse. Og du vil kunne køre med god samvittighed uden brug af olie. En af de store nye ting er jo, at bilen er meget stille. Den er startet. Og det kombineret med en underlig og hurtig, overraskende måske, acceleration, gør egentlig, at det er en helt anderledes fornemmelse at køre i en elektrisk bil. Og det overrasker rigtig mange. Det vi gør i København, det er, at hvis man har en elektrisk bil, ja, så har man for det første adgang til gratis parkeringspladser og at få adgang til ladestander. Det er jo noget af det, vi arbejder rigtig meget med lige nu. Ved klimatopmødet i København vil vi have de første ladestationer for Better Place. Dette markerer starten på udrulningen af vores samlede løsning i Danmark. Ligegyldigt hvor jeg kommer rundt hos frisøren, hos købmanden, i familiesammenkomster, så går der få minutter, så begynder folk at spørge, hvordan er det med de elbiler, hvornår kommer de, vi vil gerne være med. Den opgave, vi har stillet os selv, er at hjælpe danskerne til at kunne transportere sig selv bekvemt, behageligt, sikkert, økonomisk, uden brug af olie og uden CO2-udledning.